Ja, jeg er så Høgner Skjerre, arbejder glaser, og jeg arbejder tæt sammen med Aka, som siger det her, som er korte lejre for glaser. Vi har lærere om bord og rektorne ved Eisne. Ja, vi har sat og konfiret, at mændene en korte løsning til skyldervæstje. Og forsøgeren er jo her, der blæger, som det sidder vi. Her sidder vi et diagram, som viser, hvordan man bygger kortesiberne op efter funktionen. Således er det, at hvis man skal levere en samlet løsning til korteværste, eller til skyldeværste, så skal man fævne om firesidning, om læring og om samskifte. Og her som samband har vi skylderne hver sin lærer haft siberne til at fævne om her så vidskiftene. Og i dette arbejde kan man så til siberne som var tørk til at man kunne brede ud til alt landet. Og de siberne som jeg har været pastet af et trymmerglæse, og man har rejst ved i Island og Danmark, og så kan man siberne her. Og det her er de siberne, som jeg har været pastor af. Her man ser, at immun til det, som man vil i førjen, så lever hun ikke op til de indsene, som er. De tre indsene, som de så her, som er fire sitting, lærepartler og samskifte, de tre beinene, som er her nede, til at sige, at her, som vi skårer højt, det er immun til det, som vi faktisk har brug for immun til funktionalitet. Og det meste vil have et godt størst der, som en stærk skjule immun til at skulle klare og kunne til hat dig. Ja. Det tilmærle, som ligger i her sådan, det er, at vi skulle minde en føresk og skiberen fra botten af. Det vil sige, at vi skulle ud og til på nutja serverer, vi skulle sætte et mændingatøjme, og gjøre det her, som vi har gjort, og kvære den egen stærk skjule, men nu skulle vi så stande og gjøre det sammen, hvis den fire. Så munden er, at vi skulle stande sammen, og egentlig gjøre det her, som vi plejer. Og det er så det, som stedet beskriver i Heildaratlandene her, frem til 2024. Jeg færdig bevæger mig oppefra og ned i djøkkenen her. Og der begynder i elver vi tre parsiberne. Det er, at hvis man skal minde en kort siberne til skjulervæste, så skulle vi gøre det her som gjør mening. Og så er nogle standardprodukter herude, som man kan tager ind, og der har vi dejsen just og glaser kortedeilten til åkken har været overført til at knyte tænester og pui og gøre omsætning af skiberen. LFS, der er et læster firesætninger kortet skiberen, sagde han. For at der skjuler firesætninger for det, det er du det ikke, jeg siger. Jeg spurgte Grisberg Katter også andre, så det blev til videre net, og bøger nu, hvad hedder LFS, for jeg siger, at det er åndsyn for at kattler der fire LFS, men åndsyn for helter der kattler der fire læster fire sidninger, kortesiberne. Men lad det færre. Men tre par siberne, det som vi skulle kunne her, det er særligt at det som er Office 365, det er samskiftespasten, det man kan sende der bor. LMS-pasten har været øje central til åkken og glæse. Her vi bruger Moodle, og det er til læringspatlen, her man kan lette tilfælde til nærmere, man kan lette opgave til nærmere lette ind. Og så er der en rigtig ære tænester, som vi bruger ejstene. Og der skal man så kunne bruge af atle skjuler. Det vil sige, at vi skulle have en integration ved skjemalætning og optøkke, journal, og så videre. Og til dem med journalskiberne, her er det så, hvis man stoner en nærming i læstret fire sidinger, kvarte skiberne, så vil nærmest automatisk være stående som et mål i journal. Og det er godt at kunne fævne om
alle hese produktene som ligger her ut. Så er det det som folk opplever i det daglige. Og her kan man så bytte det ut og si, men hvert fall leiklod har du, du forelder, eller du nærmengår, eller du lærere, eller omsidere. Og her skulle vi så gjøre ui LFS. Her skulle vi så gjøre en brukere flerte som man kan lukke inn til en brukere flerte som nærmengår til suttje skjema, til suttje karakterer, til få prekk på sikt. Lærerne til å kunne suttje sitt skjema, til å kunne skrasette oppmøting til nærmengår, til å kunne skrasette karakterer, prøvtøl, og omsiden til jamen, det kunne så fælde ind og lade sig tøjmer ind, flitter tøjmer, lade sig skæs, hvis man ind til lærer, skråsætte tøjmer i mun til løn, og man kan sende, man kan omsætte lønene i her, som så automatisk fælde til, til djælstoren, til halte morsten, han siger mig til. Ja, så handler en røgn af ting, som vi bliver opbremset bare nu. Jamen her kan man gjøre sådan iblidt, og det som jeg har været vidt til nu i senesten, det er at fære ind i landslæge og så beskrive, jamen, hvad mæste der at have et skjema? Hvad mæste der at føre at trymme lokskab? Hvad mæste der at have karakterer? Så, så vi har prøvet at fære ind i sådan her, det siger, vi ved jo, hvad vi kunne i der, og vi videre ikke lige ejsen, hvad det der som øl skulle kunne i følgende sættene. Og her er spurgelsen, hvad er fællags, og hvad er muneren. Hvis du husker om skjulerskab, er der sådan nærker, som er djøkkengængende, som er det samme i følgerskjuleren, som er sætte. Et som er til, at man fast ved læring og undervisning. Og så er spørgsmålet, da man til dømmes lægger skjema, er undervisningen at sætte et her en fund i at holde vi en eller flere lærere sammen vi flere læsende udjøkkenen et helt undervisningsforløb, så man kan tåse om, at undervisning er holdt. Hvis svaret er ja, så er det fællags. Hvis svaret er nej, så kom du ikke forbi at fortælle mig, hvad munden er. Og, men det som er fællags, det er, at vi har fag, lærergrænner, vi har trymmetal, vi har underviser, vi har prøvetøkker, vi har karakterer og præk, vi tæller faktisk trymmer og munden til løn. Men hvad er det så munden? Og til dømmes i den grænsen, som jeg vil passe der nu, så vil jeg så vist bare i folkeskoler og sætte, og så siger jeg, at hvis jeg falder alt til sætte og viser det her, så må du ikke bruge ordet nærmengar. Du er til læsende. Og i folkeskolen, og min navn, her tog sig ved Ølnek og mødte skilter. Her findes udbygninger i førjuren, her man hæver et undervisning at tilbore. Her det er ikke kraft, man skal møte. Og vi tog som om skjulerøjer. Et af nærkere stjerne, som de kanskje ikke tog som om skjulerøjer. Og tækken skjuler at dømme om det her. Her har de skjulerskej, her man kan simpelthen ind og gænge skjuler i Tutivik. Faktisk siger de, at det her øvrigt, som er der gymnasialer, det er så komplekst. Så her vil Horst Onko sige, at når det gennem til tekken skylde, så er det tutsjefænder så komplekst. Og når det gennem til vaksen udbygninger, jeg ved ikke hvor, men det er tutsjefænder så komplekst, egnet for tært. Så jeg ved ikke, om jeg skylder det her akkurat ham fast, men det må så komme ret til. Så. Ja, så det her, at vi falder under en fællags meninger tilgang nu, det er øvrigt spændende. Her er det en meninger dejligt. Vi er kort til folk fra vindene.
Og vi skulle arbejde stivust, modulbaseret, så skulle vi skulle gøre 8 klasse tændelsene her, som er pastor LFS, og vi er et godt samarbejde. Det er spændende. Og her er det øvrigt områdende, at bitchesteinerne er vel lagt ret for byen nu. Tui at hvis man gør lidt til bitchesteinerne at sinde klodser, det er fundamentet, som vi bitcher nu. Her håber jeg, at vi får lidt til det fornuftigt, så lad os vi har nærket at bitcher og nægge vej frem i tuen, så det hedder for at etnast. Så stender en spurning går her. Vi må tage og kunne sibane til gags for det endte brugeren. Sibane må være til for det skulle være og ikke øvrigt. Hvordan kunne vi tage det her? Og så der sidste. Jeg har en minut etter bare. Ja. Så jeg siger det ordentligt sent. Ja. Et land, en sibane. Vi har just stort ting for os her. Nu kunne vi så gøre det sammen. Tak for det.